velkommen til Skagen Foods vinpakke til nytårsmenuen. Mit navn er Henrik Tejer Christensen. Når man sammensætter mad og vin, er der rigtig mange forskellige stilarter. Jeg foretrækker at finde nogle vine, som har noget mineralitet og noget saft og noget intensitet, der passer til maden. Jeg er ikke så meget til de her bullerbasse kraftige vine, men mere til der elegance og struktur. I den eksklusive vinpakke fra Skagen Foods er der 6 vine fra klassiske vinområder i Europa. 2 af dem er røde, og det er den, vi sætter fokus på her, passende til hovedretten og osten. Den kommer fra Gigondas i det sydlige Rhonedal. Gigondas er sådan en lille enklave, der ligger tæt på Chateauneuf-du-Pape, og i mange år har ligget i skyggen af denne storebror, men efterhånden er den blevet etableret som et selvstændigt og meget, meget anerkendt vinnavn. Vinen her er lavet af vinhuset Croix de la Mure, et lille økologisk vinhus, som laver nogle rigtig, rigtig flotte, elegante, stringente vine, fra en højt beliggende parcel i Gigondas, som vi købte for 15 år siden. Vinen, synes jeg, passer rigtig, rigtig godt til specielt kødet, hvor den har meget lækre aroma af skovbund og trøffel. Og når den får lidt temperatur i glasset, går den også rigtig, rigtig godt til ostene, som Michaud har udvalgt. God fornøjelse med den, og rigtig godt nytår.